Der er toppen af poppen. Der er også baltoppen. Og der kan du tage ind og se punk. Jeg kommer nemlig med den helt enkle glæde ved at lave stand-up. Og du kan komme forbi med den helt enkle glæde ved at se stand-up. Så bliver det toppen af baltoppen. Ah, det bliver bedre der. Det gør det.